skal. Far siger, du er tosset. Er du nervøs? Nej, jeg er sgu ikke nervøs. Jeg drikker altid. Du blev skilt for 1,5 år siden. Jeps. Og siden er det gået ned ad bakke. Hvordan har du det? Jeg rigtig kan se drengene igen. Jeg savner dem helt vildt. Kom ikke over og sige hej. Er det mærkeligt? Kom så, dreng. Hvornår så hej til mor? Hvad tror du, din kæreste ville sige, hvis du kom hjem med min hoved en dag? Jeg har ekstra ansigt. Og så kan man tage en hel kilo her. Vi kunne bytte for en dag. Er du gammel? Søde kære Tia, du kan ikke sidde her og kigge på det, vel? Det er ikke noget teaterstykke, Christian. Det er mit liv. Og jeg har kun drengene. Jeg har kun dem. Kør nu hjem, Tia. Kør nu bare hjem. Sådan et disco-hjerte. Den lampe, den sådan lyser. Altså, det er jo drenge. Ja. Jeg er snart med far, hvis det er det, jeg tænker på. Det er jo løgn. Hvad siger du? Du skal holde din kæft! Du kan kun tænke på dig selv for helvede! Lad være med det der! Du er sådan en forputtet lille nasserøv, der går som en ile ind på mig og tager alle mine ting. Du er som en lille forputtet tomhylster. Du har ikke noget! Selvom vi ikke kan sige det. Det er faktisk en rigtig god mor.